Hej, velkommen til den her episode. Det er en squat builder, som I kunne se på titlen, hvis I lige kiggede efter det. Det kommer som regel. Men jeg laver et tysk hold til jer. Det er et tysk ligahold, som jeg er virkelig, virkelig glad for. Det koster ikke særlig mange penge. Det er rigtig godt i forhold til, hvad det koster. Så det vil jeg lige vise jer. Jeg bruger en 4-1-2-1-2, og den synes jeg er rigtig god. Det rimer. Den synes jeg er rigtig god. Den brugte jeg også i FIFA 13, og det var også den dyreste i FIFA 13, men den synes jeg var bedst. Men på mål har jeg Weidenfeller, og han er rigtig, rigtig god til at komme på for eksempel et indlæg. Så er han god til at komme ud og gribe den, og på hjørne, og så noget han rigtig god til. Og han er også god til at, når den ligger en dybdebold, og så lige komme ud og nå den, før han når, for han får prikket til forbi målmanden. Og så er han også rigtig, rigtig god til at redde den i de afgørende situationer, og det er jo virkelig vigtigt for en målmand, at han kan redde det på en friløber eller sådan noget. Så her var jeg rigtig, rigtig glad for. På højre bak, der har vi en Piszczek. Han er ikke den bedste og dyreste. Han er den anden bedste. Han koster cirka, jeg købte ham for cirka 13.000, men jeg købte ham også, da han var rimelig dyr. Så jeg tror, han faldt meget i pris. Men jeg er rigtig, rigtig glad for ham. Han er god til for eksempel, hvis han kommer bagud og så hente forsvaret, selvom det er en med rigtig god pace. Selvom han kun er 85 pace, så er han rigtig god alligevel til at hente andre. Så ja, han er rigtig, rigtig hurtig i forhold til, og så har han god styrke, så hvis man bare spammer B-knappen, så får man virkelig skubbet væk modstanderen, for det meste i hvert fald. Så ham er jeg rigtig, rigtig glad for. Så ja, det er også en fin pris, han koster, så det er helt fint. Og i centerbakken, der har vi Philippe Santana, FIFA 13 beasten. Jeg synes, han er bedre i år faktisk. Han har den samme pace, og han er virkelig god på hjørne. Det er virkelig lækkert. Så er han også god til at komme på en for eksempel friløb, og så lige lave en clean tackling ind foran, og så redde det. Det er virkelig lækkert. Så den pace, han har, den er bare også virkelig lækker at have, når man skal hente nogen, der kommer foran en angriber, der kommer foran. Så han er bare virkelig, virkelig god, Philippe Santana her. Og så den næste, det er Boateng. Ikke lige så god pace, men det er tæt på. Han er også virkelig god. Han er lidt mere styrke. Og det er virkelig lækkert, at han har den styrke på hjørne. Eller der er mange indlæg og sådan noget, han bare hælder væk. Og det er super lækkert, at han er så hovedstødsgod. Men han scorer ikke så mange på hjørne. Det er mest Philippe Santana, der står for det. Men hans pace er også rigtig fin, og det er lækkert. Så går vi videre til Smelser. Her på venstre bakken. Han er også rigtig, rigtig dejlig at have. Han har ikke den bedste pace, og han er heller ikke særlig dyr. Der kan man jo købe Alaba. Jeg vil faktisk foreslå at købe Alaba, hvis man har penge til det. Hvis man har penge til det, hvis man ikke bruger for mange penge på det her hold. Men så vil det vil jeg helt klart gøre. Så Luis Gustavo. Han er fantastisk. Super, super god. Central defensiv midtbane. Han rydder alt op af midtbanen, laver fejl. Det er virkelig lækkert. Clean tackling, og jeg havde mange flere klip, jeg ville kunne have vist. Men jeg tog bare lige nogle eksempler her, som jo gik hurtigst. Men han er super billig og super god. Så går vi til højre midt. Det er Fafan. Super lækker højre midt. Han har en god pace og en god styrke. Og det er bare super lækkert, at jeg spiller tit tilbage til Piszczek, og så en dybdebold op til ham. Og så løber han, og så ligger han ind over. Ja, de prøvekampe her, jeg spillede her, der får han ikke lagt indlæggene ordentligt, men det er noget, han normalt er virkelig, virkelig god til. Og han er god til at han er god at forstar skills, så han er rimelig god at drible med. Det er også virkelig, virkelig lækkert, at jeg kan drible med ham. For jeg kan godt lide at lave scoop turn og sådan noget. Så han er nok en af mine mest favoritter på det her hold. Så går vi over på venstre midten. Der har vi Elia. Ham har jeg faktisk kun på grund af sine 5-star skills og sin pace. Jeg havde ham også sidste år, der synes jeg han var super super god. Men i år, der synes jeg han er lidt skuffende. Så jeg bruger ham faktisk mest til bare at lave skills og udfordre en masse med. Men han kan også godt lægge de lange afleveringer over til Fafan på den anden side. Det er super lækkert, at han kan sådan noget. Fordi han er ikke den bedste i pass. Men ja, jeg udfordrer rigtig meget, og det gør også, at jeg får scoret en gang imellem, men der er så også rigtig mange gange, der ikke lykkes, desværre, men det er sådan, der gør, at jeg får scoret jeg scorer faktisk ok mange mål med ham.
Og at han, jeg elsker bare at lave skills med ham. Det er også derfor, jeg købte ham. Så, men hvis I kunne, så vil jeg helt klart købe en, eller jeg kan sagtens, men hvis jeg vil jeg helt klart finde en anden, hvis I ikke er til skills og sådan noget, fordi han er ikke særlig god på friløber og til sådan noget med at gå og sikker på finesse shot. Det er jo ikke godt, hvis jeg har fået mange friløber, hvor han skulle lægge finesse shot, og det havde alle andre fra min klub scoret på. Så det er virkelig til ende. Så jeg vil helt klart foreslå at købe en anden, men det er kun over i venstre siden, jeg vil foreslå at købe andre. Men de er rimelig gode at spille med til mig. Men hvis jeg var jer, ville jeg tage en anden. Så går vi til midten. Har vi Diego. Desværre får vi ikke nogen ordentlige film af ham her, hvor vi ser, at han er god. Her til ser vi, at han er god til at holde på bolden. Og at han er god til at lægge aflevering. Men jeg spillede virkelig dårligt med ham i de her kampe, så det var virkelig ærgerligt. Så oppe i angrebet har vi Mandzukic. Jeg elsker bare Mandzukic. Han er så god for at sige det rent ud. Man kan lægge den dybdebold til ham, så hans pace den er fin nok til at kunne følge med de fleste centerbacks. Og hans styrke den er også ok, og så har han 88 i heading. Super lækkert. Og han sparker rigtig, rigtig godt. Det er virkelig, virkelig lækkert. Selv fra alle vinkler, så rammer han næsten altid inden for målrammen. Og målmanden er nødt til at få den til hjørnespark. Det er bare så fedt. Og han er også rigtig god til at komme ned fra bolden, og så lægge en dybde bold til den næste mand, der kommer her, som jeg vil vise. Og det er Aubameyang. Super lækker. Hans pace er fantastisk. Super, super lækker. Og han er nok en af mine... Han er nok min favoritspiller på holdet. Også fordi han har den pace. Man kan bare lægge den dybde bold til ham, og så løber han, og så løber han, og så løber han. Jeg fik desværre ikke scoret med ham. Så, jo, jeg scorede én gang med ham i den her. Men jeg fik ikke scoret på de chancer, som jeg fik vist her. Der var to friløber, jeg fik brand på. Men det var fordi, at jeg var bange for, at der skulle, at han ville blive hentet. Og så skyndte jeg bare spark. Men han er fantastisk. Men det var det, jeg havde for jer i dag. Og jeg håber, I vil like og subscribe til min kanal. Og være med, måske med i min giveaway. Og blive ved med at følge. Der kommer giveaways hver mandag. Det er ikke de bedste, vil jeg godt indrømme. Men jeg håber, I vil følge med. Ja, vi ses!